Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. Aktiemarkedet, det ser ikke lige så attraktivt ud, som det har gjort førhen. Og nu ser det rent faktisk ud som om, at obligationer er væsentligt mere fordelagtige at investere i. Den her graf, du kan se her, jamen den viser udviklingen for en dansk statsobligation, der er gået fra minus til nu rent faktisk at give plus. Og man har måske her for nylig hørt det her udtryk, der hedder Tina er død. Og Tina, det står for There is no alternative. Og det her begreb, det dækker over det her fænomen, man har oplevet de seneste par år, hvor alle folk har snakket om, at det kun er aktier, man skal investere i, og obligationer, det kan overhovedet ikke betale sig. Men det ser altså ud til nu, at den her trend, den kommer til at vende. I den her video, der vil jeg gennemgå det basale, du har brug for at vide omkring det at investere i obligationer. Jeg vil tale lidt om, hvad en obligation rent faktisk er, og hvad du skal være opmærksom på, blandt andet i forhold til sådan noget som skatteregler. Husk som altid rigtig gerne at smide et like efter videoen her, det hjælper min kanal super meget, og abonner også på kanalen, hvis du ikke gør det i forvejen. Tjek de links, jeg har nede i beskrivelsen af mine videoer, der er flere af dem, der kan hjælpe dig med at få en endnu bedre økonomi. Men hvad er en obligation så rent faktisk? En obligation, jamen det er en slags lånepapir, kan du kalde det. Så for eksempel så vil en virksomhed eller et land, de vil udstede det her lånebevis. Og det kan du som investor så gå ind og så købe. Lidt ligesom når du optager et lån nede i banken. Men ved obligationer, der er det så bare omvendt. Der er det dig som investor, der så er låneudbyderen. Og ligesom med et lån nede i banken, hvor banken kommer til at tjene renter på det her lån, jamen så kommer du så som investor til at tjene renter på at købe den her obligation, fordi du altså låner penge til for eksempel en virksomhed eller til et land. Når du køber en obligation, så vil der oftest være to helt centrale punkter, der er defineret. Det ene, det er renten. Altså hvad er det for en rente, du kommer til at modtage for at investere i obligationen, og så er det løbetiden, altså hvor lang tid kommer den her obligation til at gælde, hvor lang tid kommer den her aftale, du kommer til at indgå, så at sige, til at gælde. Og i løbet af den her løbetid, jamen der kommer renten som udgangspunkt ikke til at blive ændret. Så for eksempel, hvis du køber en obligation, der har en løbetid på 10 år med en rente på 2%, jamen så hvis renten, sådan den generelle rente i markedet falder, jamen så vil det jo være en rigtig god investering for dig, fordi du vil stadigvæk modtage de her 2%. Omvendt, hvis renten stiger, og nye obligationer vil alt andet lige give en højere rente, så bliver den her investering, du havde foretaget dig, mindre attraktivt. Derfor siger man også generelt set, at jo længere løbetid en obligation har, jo større er risikoen også. Fordi noget af det, der jo også er mulighed for, når du investerer i en obligation, ligesom når du investerer i en aktie, jamen det er, at virksomheden eller landet bag den her obligation rent faktisk kan gå konkurs. Og jo længere løbetid du så har, jamen jo større er den her risiko så også. Men den her risikofaktor, den står selvfølgelig ikke alene. Der er også andre ting, man skal gå ind og kigge på, når man vælger, hvilken obligation man vil investere i. I den her nye artikel fra Nordnet, hvor de taler om obligationer, der har de lavet en definition af de fire forskellige typer obligationer, som man umiddelbart kan finde derude. Og den rækkefølge, de så har valgt at sætte det op i, jamen det er så også i forhold til den umiddelbare risikograd. Og man kan se her, at den type obligationer med den laveste risiko, det er dem, man betegner som stats- og realkreditobligationer. Også kaldet sikre obligationer, som de skriver her. Og det er fordi, at det, at et land går konkurs, jamen det er der væsentligt mindre sandsynlighed for i forhold til for eksempel en nyopstartet virksomhed. Så derfor bliver statsobligationer ofte set som noget af det mest sikre at investere i. Det gør selvfølgelig også, at det oftest er det, der er mindst attraktivt at investere i, sådan rent afkastmæssigt. Og dernæst så kommer der så virksomhedsobligationer. Man kan se, at de har delt dem op her i tre forskellige grader. Dem, der hedder investment grade, high yield og så nye markeder. Ved investment grade, der taler man ofte som virksomheder, som har en rigtig god økonomisk status, og de dermed ses som mere sikre og mindre risiko for, at der skulle gå noget galt med dem, eller for eksempel, at de ikke vil kunne komme til at så leve op til de her betalingsydelser. Dernæst er der så high yield, altså virksomheder med en høj rentebetaling, jamen de ses som mere risikofyldte. Og så har vi så de mest risikofyldte, det er så dem fra nye markeder, altså virksomheder, for eksempel i emerging markets lande, som Kina, Indien, sydamerikanske lande. Man kan se her i artiklen, der skriver i Brasilien, Indien og Tyrkiet. Altså nogle af de her lande, hvor økonomien ikke er lige så sikker. Men det er jo selvfølgelig ikke sådan sort på hvidt, og man kan ikke fuldstændig skille det op, at det er altid den her risikograd, der er, eller den her forskel, der er. Fordi for eksempel statsobligationer i emerging markets lande, jamen det er jo også noget, man vil forbinde med forholdsvis høj risiko. Og man kunne måske endda også argumentere for, at det er forbundet med højere risiko end for eksempel renommerede virksomheder i udviklede lande. Man kan så også se, at det gør sig gældende, for eksempel i den graf, du kan se her, også i Nordnets artikel, hvor de viser de reelle rentesatser på udvalgte statsobligationer per 19. april 2020.
Og der kan man så se her, at i nogle udviklede lande som Tyskland og USA, jamen der er renten nede i den lave ende, men nogle af de her emerging markets lande som Indien og så Brasilien her, jamen der er renten jo tårnhøj. Det betyder også selvfølgelig også, at det er forbundet med væsentligt højere risiko, og så investere i en statsobligation for nogle af de her lande, der er under økonomisk udvikling, som for eksempel Indien og Brasilien. Men sådan som udgangspunkt, som vi også kender det fra aktiemarkedet, jo højere risiko du tager, jo potentielt højere afkast er der også mulighed for. Den næste graf her, man kan se, der også er den her artikel fra Nordnet, der kan man også se her i forhold til de her forskellige virksomhedstyper, hvor meget renten egentlig er på i forhold til dem, de har udvalgt her fra det amerikanske marked og fra et europæisk marked og fra et globalt marked. Altså jo højere risiko vi kommer ud i, jo højere rente er der også udsigt til, at man kan få. En ting, du skal være meget opmærksom på, inden du går i gang med at investere i obligationer, jamen det er skattereglerne, fordi de er ikke de samme, som når du fx investerer i almindelige aktier. Når du investerer i obligationer, jamen så bliver du kapitalbeskattet, og det er jo fordi, at obligationer det ses som en renteindtægt, ligesom hvis du måtte opnå en renteindtægt fra din bank fx, så bliver det beskattet som kapitalindkomst. Kapitalindkomsten den er individuel fra individ til individ, men sådan umiddelbart så ligger den på omkring 37-42%. Der er blandt andet sådan noget som hvilken kommune man bor i, der har indflydelse på den her sats. Der er noget, der hedder en bagatelgrænse, når det kommer til obligationer og den skat, du skal betale. Og den bagatelgrænse den er på 2.000 kroner. Og det betyder, det er, at hvis du investerer i obligationer, og selve værdipapiret stiger i værdi, ligesom en aktie kan stige i værdi, altså så kan en obligation også stige i værdi, bare selve værdipapiret. Hvis du tjener på det, og du har haft en indtjening eller et afkast på det, på under 2.000 kroner samlet set på et år, så bliver du ikke beskattet af det. Men hvis det her afkast overstiger 2.000 kroner, så bliver du beskattet af hele værdien. Så hvis du har et afkast på 2.001 kroner, så bliver du altså beskattet af de her 2.001 kroner. Men har du et afkast på 1.999 kroner, så bliver du altså ikke beskattet. Dog bliver du altid beskattet af renteindtægterne. Så den her løbende rente på 2-3-4% eller hvor meget det måtte være, den vil du altid blive beskattet af 100%. Inden på årsopgørelsen, jamen der er det rubrik 32, du skal skrive ind i, hvis obligationen er optaget til handel på et reguleret marked, og hvis den ikke er optaget til handel på et reguleret marked, så er det rubrik 40. Vær opmærksom på, at reglerne kan være ændret i forhold til, når jeg optager den her video, så tjek altid selv op på reglerne inde på Skats hjemmeside. Hvordan kommer du så i gang med at rent faktisk købe obligationer? Du kan jo som ved aktier vælge at så købe enkelte obligationer, men du kan også vælge at så købe indeksfonde. Dog når det kommer til obligationer, så er det væsentligt sværere at så få fat i de her enkelte obligationer. For eksempel i Nordnets tilfælde, så skriver de, så skal du rent faktisk ringe ind til dem og have fat i en mailer. Men hvis du vil købe indeksfonde, så er der et hav af forskellige løsninger, blandt andet via Nordnets egen hjemmeside. Som du kan se her, så skriver Nordnet inde på deres artikel, at de har 84 investeringsforeninger og 390 ETF'er, begge med fokus på obligationer. Når man skal finde de her investeringsforeninger og ETF'er, så er det på samme måde, som når du også skal finde aktier. Så du går op under børs og marked, og så kan du gå ind under investeringsforeninger som her. Og så op under det, der hedder fondstype her, der går du ind og vælger den, der hedder rente. Det er så herinde under, du finder obligationerne. Og der er så en lang række her, du kan vælge imellem. Nu har jeg for eksempel listet dem i forhold til, hvor meget de koster i årlige omkostninger. På samme måde så kan du også gøre det inde under ETF'erne. Der går du op under børs og marked igen, og så ETF'er, børshandlede fonde. Og på samme måde op under fondstype, ind under rente. ETF'erne, det er især her, hvor du finder rigtig mange af de udenlandske, især amerikanske, dem har de rigtig mange af inde under ETF'erne. Hvor ved investeringsforeningerne, det er der, du finder rigtig mange af så de danske. I den her video, der kommer jeg ikke til at gå i detaljer med specifikke fonde, altså ETF'er og investeringsforeninger med fokus på obligationer. Den her video, det er bare mere et overblik over obligationer. Hvis du eventuelt kunne tænke dig at se en video, hvor jeg finder nogle specifikke fonde med fokus på obligationer, så skriv det rigtig gerne ned i kommentarfeltet, fordi så vil jeg overveje at lave en video om det i fremtiden. Hvad tænker I derude omkring investeringer i obligationer? Er det noget, I går og overvejer? Noget, I godt kunne finde på at så investere i her i nærmeste fremtid? Skriv rigtig gerne jeres tanker omkring det her ned i kommentarfeltet. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk også rigtig gerne lige at smide et like efter videoen her. Mange tak, fordi I så med. Til vi ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt. Hej.